Næsten alle over 40-45 år oplever at få dårligere syn. Øjets naturlige linse bliver med alderen mere stiv og mindre elastisk. Det betyder, at det bliver vanskeligere at fokusere, særligt på nært hold. Her hos os i Lirema kan vi løse dette ved enten Prespion laserbehandling eller også ved hjælp af linsebytteoperation. Ved Prespion laserbehandling udføres behandling på overflade på hornhinden. Det er en skånsom og tryg måde at behandle alderssynet og eventuelle andre synsfejl på. Linsebytteoperation er en permanent løsning, hvor man udskifter den naturlige aldrende linse med en kunstig linse, slik at du får et godt syn både på nært hold, men også på lang afstand. Mange patienter oplever mærkbar forbedring af synet inden for få timer til dagen efter operationen. Begge behandlingstyperne er raske og skånsomme, uden smerter. Efter en grundig forundersøgelse vil en af vores dygtige optikere tage stilling til, hvilken løsning der passer bedst til dine øjne.